Jeg kører den. Lad os bare kigge ind. Nu vil jeg fortælle en historie om noget helt andet, for det er jo så sjældent, at der er nogen, der gider snakke om noget andet. Hey, undskyld. Hey! Har du hørt, at Rune skal giftes? Hvad? Har du hørt, at Rune skal giftes? Hvad? Har du hørt, at Rune skal giftes? Rune? Ja. Skal Rune giftes? Ja. Nej, det var fedt. Er I ked af det? Hvad? Nej, I må gerne. Nej, I må ikke finde det. Hvordan har I det med det? Med hvad? At Rune skal giftes. Ej, det er godt. Tillykke, Rune! Vi har ventet på det. Det er rigtig godt. Hvad gør I så nu? Hvad har jeres Jamen altså, nu bliver vi nødt til at lede efter nogen, der bare minder lidt om ham. Ja. Ja. Hvor var I henne, da I hørte det? Jamen altså, vi var heroppe i lejligheden. Vi så det på tekst-tv, og det var da ikke rart. Det var det ikke. Nej, men livet går jo videre. Ja, jamen helt klart. Men uden den eneste ene, helt klart. Det er tv. Jeg vil godt gøre mig godt. Også med et billede. Ja, det startede jo med, at jeg sad, og så fik jeg mig lige sådan en kop kaffe og 2 rundstykker. Og så pludselig så ringer det så på døren jo. Goddag. Sker det jo? Goddag. Jeg havde bare regnet med, at Mark Jørgen skulle sidde og høre noget metal her. Så det var lige for at prøve mig af i går der. Det er jo unaturligt, at jeg ringer til ham og siger, at det er okay at komme ned og sidde og drikke øl om kl. 10. Bajer og metal sammen med Johnny kl. 10:30 om morgenen, det har vi sgu aldrig praktiseret. Jeg har jo sagt, at jeg nok skulle tage den på ro. Det er sådan en dokumentar, som hele min familie så skal se bagefter. Yes. Når der ikke var fest, hang den i skabet. Hun elskede at se på den, elskede at røre ved den og elskede at snuse til den, når der var gæster. Jeg ville jo gerne have, at det skulle se naturligt ud til, når I kom. Skal jeg nu have kjolen på? Nu giver du lige mig programmet, det ligger under 0 nu. Det er det bedste program. Svin. Når vi giver den gas. Så jeg kan få et lille ræb i, så vil det vil lune. Ej, studiefoto med model. Er det sådan en sexslave, eller hvad? Ja. Det bliver sådan noget. Hun er mega varm, eller så. Louis og den slags der, det er slet ikke noget for mig. Hej, Putti. Du kan roligt regne med, at det kommer til at blive en god aften på sådan en stille og rolig måde også. Rune, jeg ved ikke, om det her overhovedet siger dig noget, men nu skal jeg lave en tår. Satan da. Nej. Her er dit tekstark, og her er der tusser til alle. Nej. Du skal lave Spækbaron 2. Er det rigtigt? Det er allerede over surprise hit, som du kan se. Det startede jo med, at jeg fik en pladekontrakt. Og det kom jo lidt bag på mig, men... Vi har forladet nogle sange til dig. Du skal arbejde ud fra... Fiskefax. Og ja, det er 3 hits. De 3 hits der. Det bliver en EP. Ja. Og du må selv bestemme, om du selv vil skrive det hele, eller om du vil have alle til at skrive. Men du skal skrive ud for de 3 sange, og så er der noget musik derinde, som du selvfølgelig får en lytter på. Ja, det er fandme noget rod. Det er jo pladen, man håbede aldrig skulle komme. Puha. Skal jeg lave det? I hjælper. Helt vildt meget. Hjælp, sang, kor, Vi er det hele. brainstorm. Tillykke med det, eller? Mange tak, jo. Siger man det? Ja, det gør man da. Jeg ved ikke, hvor mange år den har været undervejs. Det er coveret. Nu er den her så. Det bliver store hits. 3 sange. Jamen, jeg glæder mig. Jeg ved ikke, hvad du... Som noget, jeg aldrig har glædet mig til før. Ja, musikken det er noget, som jeg har lavet hjemmefra. Kanon. Ja, og det er rigtig godt. Ja, det er fantastisk. Så der ligger 3 sange klar. Den gamle plade tog jo en hel weekend. Ja, det er rigtigt, ja. Lad os høre det. Jeg skal høre det. Du skal produce det. Det er fiskefax. Ja. Der er den.
Og så synger du så. Hvad synger jeg så? Så kommer der hele tiden lidt. Det er dristigt. Det er meget dristigt, det her. Igen, jeg ved ikke helt, hvornår sangen starter her. Det er jo beatmusik, det der. Ja, den er ikke helt dum. Han kører ret meget sådan der. Og så prøv lige at tænde for den sidste. Det er lækker udgave, det der gør den. Ja, den er god. Jeg vil give det et skud. Jeg dedikerer den til Mathilde. Det kan du godt gøre for sådan en Altså det havde du ikke på den gamle. Det er derfor, man ved det. Du har et helt kor, du kan styre nu. Det kunne være fedt med det kor der. Så det er en gospel part, der simpelthen kommer sig over på et tidspunkt. Man skal også tænke noget i recepten og Afrika. Afrika, Afrika. Det bedre dag for dag. Hvis vi giver en hånd til Afrika. Vi giver, hvad vi har for din sag. Det hedder, jeg mødte dig en lørdag nat. Det var dengang, du gik med hat. Som en svensk prins på stylter, bød jeg på sylter. Den her er til dig, Putti Putti. Den er drønfærdig nu. Jamen, jeg synes bare, vi skal komme i gang. Yes! Så den sang, den falder altid fra hinanden, når man begynder at synge den. Det er næsten også lidt satans at dedikere den til hende. Jamen, nu er det gjort. Jeg tror, jeg er klar. For helvede da. Jeg har mine bange anelser. Jeg fik en ny tand. Det var godt one take, det der. Produceren han er helt oppe og kører over det. Han mener, at det her det bliver det nye Britney eller sådan noget der. Men han siger, der mangler sådan en solo. Så det er måske lige det der lille sidste et, hvor det lige snapper sådan. Jeg skal på en mund. Den sad lige i skabet, sagde de. Kassen. Kommer lige i kassen. First take, one take igen. Det første nummer, det er gået over al forventning. Det er blevet endnu bedre, end jeg havde. Nej, det fik jeg. Den første, det var til konen. Nu skal han så synge til vennerne. Nu til vennerne. Det handler til venner. Det er til vennerne, det her. Okay. Bare ikke sur. Bare presset.